I dag skal vi reagere på de vildeste hydraulic sådan presses, som jeg synes, jeg virkelig glæder mig til. Gør du det? Hydraulic press? Jeg glæder mig mega meget. Altså, jeg elsker sådan noget her. Ja, jeg tror, det bliver mega satisfying. Ja, det plejer det at være i hvert fald sådan noget her. Og Nat, hvad skal man gøre, hvis man er ny på kanalen? Ja, så skal man subscribe til os. Det må man meget gerne skynde ned og subscribe i hvert fald. Det kunne være sindssygt fedt. Vi skal lige ramme de 25.000 subs. Det kunne være rimelig crazy. Det kunne være virkelig nice. Ja, like videoen, hvis vi skal lave flere hydraulic press videoer. Og lad os så tage et kig på hydraulic press. Det bliver sjovt. Okay, Nat, det første det er... Vandmelon. Ja, det er en vandmelon. Okay, lad os prøve at se. Ej, prøv at høre lyden. Og den bliver mast. Er vi klar til lyden også? What? Det bliver meget mast. Det ser bare smuk af. Wow! Oh my god, prøv at overveje meget vand, der er i en. Det ligger det man slet ikke mærke til. Det synes crazy sådan noget her. Ej, der er så meget vand i en vandmelon. Det er vildt. Ej, så er vi, det er sweet potatoes. Det er sjovt, de alle sammen har sådan nogle ansigter på. Det er lidt sødt. Ja, det er mega cute. Lad os prøve at se. Jeg tror, det bliver kartoffelmos op imellem de der. Ej, det er sweet potatoes. Ja, det er det. Og ryger det op igen. Wow! Så er der kartoffelmos! Woo! Oh my god. Det ser jo sindssygt sådan en maskine der. Og det springer bare, når det er. Og så flyver det op igennem der. Wow. Jeg overvejer, at det der det var sådan en kartoffel før. Mm. Og så bliver det bare til sådan noget mos. Der er ikke nogen kartoffel mere. Der er ikke nogen kartoffel mere. Ej, det er vildt det der. Ej, okay. Oh my god. En Barbie-dukke. Ej, den bliver sikkert bare sådan helt mast. Ej, det glæder mig til at se. Det tror jeg også, den gør. Okay, er vi klar? Den kommer her. Barbie-dukke. Ej, Okay. Ej, så er den bare væk. Den glæder mig til at se. Den ser sjov ud. Jeg aner ikke, hvad det er, men det er plastik. Hvordan kommer det til at reagere? Kommer det også op igennem? Det må det jo næsten gøre. Ja, det kan ikke komme andre steder hen. Okay, lad os prøve at se. Der var væske i. Prøv at se, det er plastik, det der. Ej, hvor sjovt. Filt at tænke på. At den bare kan mase sådan noget. Ja, at det bare... Det har været plastik. Altså, det har været... eller sådan noget gummi noget. Det var sådan nogle dykkerbriller. Ja. Det var sådan nogle lige før, og så er det bare sådan en der stråle nu. Ej, var det crazy. Men hvad var det den anden der? Det ved jeg ikke, hvad det var. Men det er... i hvert fald meget vand indeni. Wow. Og så kommer det bare der. Det er bare plastik, der kommer op der. Det ser altså vildt ud. Ja, det er ret crazy, man kan det der. Men det er jo virkelig meget tryk, der er i sådan en der hydraulic press. Det er jo vanvittigt. Hvad er det her? Det er sådan nogle... hvor der er sådan noget i. Ja. Er det sådan noget slik-agtigt? Jo, slikfrugt der måske. Ja. Lad os prøve at se. Tror du ikke, der er meget væske ind i det? Jeg kan ikke huske, om det er væske, eller om det er sådan noget pulver. Jeg aner det heller ikke. Hvad er det? Er det væske? Ej, wow! Det var pulver. Jeg tror ikke, der var noget inde i. Jo. Der er lidt pulver der. Ja. Er det rigtigt? Ej, hvor ser det fedt ud. Overvej, det der er plastik. Ja. What, man? Hvordan rengør man det der? Og hvad sker der nu? Det er for at få det ud. Skal der virkelig så meget til? Hvordan får han det der op? Skittles! Er det ikke Skittles? Det kommer til at se sjovt ud. Jo, det er også. Nej, det er både M&M's og Skittles. Tror du, den blanding? Det er det kommer til at se sjovt ud. Ja, det tror jeg kommer til at se sjovt ud. Lad os prøve at se. Regnbue! Ikke noget brun. Jo, der kommer det brun. Okay, det går langsomt. Ej, det ser mærkeligt ud. Ja, det ser meget mærkeligt ud, faktisk. Det bliver bare ved. Ja. Det er noget snor, ser det ud til. Ja, sådan noget tandtråd. Ej, jeg ved det ikke. Jeg tror bare, det er noget snor. Det ligner det lidt. Okay, er vi klar? Mhm. Jeg kommer her. Okay, den bliver bare mast. Ja, og den må springe til sidst. Ej, det er så fedt ud. Læg mærke til, at der ikke er nogen huller her. Så det kan kun komme op ad siden. Mhm. Så kan det enten være pulver eller slime. Ja. Okay, det kommer her, og... Det er slime, og så nogle bobler, sådan nogle... Ja, det må det være. Der kommer slime op. Nej, der er huller! Wow! Der er sådan noget i. Så havde jeg... Ej, hvor sjovt. Wow, okay. Ej, hvor er det vildt, seriøst. Det flyver bare op. Njævn. Og så sprayer det bare op. Wow, okay. Det er så vildt crazy. Der vil jeg i hvert fald ikke stå ind i det rum der. Det er nogle... falske bær, eller hvad? Ja, det er slik. Det må det være, ja. Du har ret. Okay, jamen lad os prøve at se slik versus hydraulic press. Nu kommer det. Bum. Wow, hvorfor er det grønt? What the... Ja, det er sådan noget gel. Det var vel det, der var inde i de der... Jamen, lidt noget andet, det er grønt, ikke? Et stykke træ! Det kan den også presse. Åbenbart. Hvad tror du, det bliver til? Småkage. Det er nok på listen over de ting, jeg tror, det ikke bliver til. Men
pandekage. Jeg er faktisk spændt. Jeg tror til gengæld, det larmer meget. Lad os prøve at se. Jeg tror, det bliver sådan helt sådan, spredt sådan den vej. Nå. Oh my god. Ej! Ej, er der væske i et træ? Yes, oh, ja, der er væske i et træ. Den bliver ved med at springe. Damn. Jeg havde ikke... Ej! Se, det blev til småkage. Ja, det må man nok sige. Bliver den ved lige nu, eller hvad sker der? Hvad sker der? Okay, så kommer man i slow motion. Der er meget væske inde i hvert fald. Og hvad sker der så? Så maser den det bare. Ej. Damn. Så er der lige en kop. Hvad er det? Hvad er der inde i? Hvad tror du, der er noget inde i? Nej vel, det er bare plastik, ikke? Ja, det er plastik. Så det bliver jo bare mast. Det bliver bare en, det her det bliver legit en pandekage. Men med den flyver ud til siden. Ja, okay, den bliver mast. Det er en pandekage. Er vi klar? Det synes jeg er fedt. Ja, den er nice den her. Pandekage ud til siden. Nå, hvorfor kan man ikke se? Ej, jeg vil gerne have set det efter. Nå, de ser ikke så glade ud, dem her. Ej, den er nervøs. Ja, de er lidt nervøs. Jeg tror, der er et eller andet inde i slime. Ja, det håber jeg lidt. Det må være noget slime, ikke? Hvis det er pulver igen, så bliver jeg ked af det. Der var glimmer inde i. Det var balloner med glimmer, ser det ud til. Okay. Nå, grineren. Boom. Så er der bare konfetti, eller glimmer. Nice. Okay. Ej, det bliver fedt, tror jeg. Ellers skal det ren. Ja, det tror jeg også bare popper op lidt ligesom noget af det der slime. Ej, måske sådan lidt ligesom plastik, måske. Så tror jeg, det bare kommer op som sådan nogle rør. Okay, lysene er i hvert fald slået. Ej, nogle af dem er blevet misset. Der er allerede en, prøv at se der. Der er allerede en, der kommer op igen. Sygt nok. Jeg tror, der kommer til at være mange af dem, der går op igennem. Og hvad sker der så? Så sprøjter der. Boom! Sterin! Yeah! I alle farver. Ja, yeah, de bliver lidt blandet sammen i farverne. Ja. Farvekit. Det er de der oliefarver. Nå, jeg ved godt, hvad du mener. Ja, jeg ved godt. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det er ikke kit i hvert fald. Det ved jeg godt. Jeg tror, det her det bliver en farvebombe. Det tror jeg også. Jeg tror, det bliver virkelig fedt. Ja, det tror jeg også. Er vi klar? Den kommer her. Farver! Kom så! Hvornår kommer det? Woo! Der! Yeah! Ej, hvor fedt! Ej, det er mega fedt, det der jo! Ej, det er satisfying. Det er nice! Oh my god. Ej, det var den fedeste indtil videre. Det var den fedeste, ja. Det er 100% den fedeste. Ej, den er fedt. Damn! Prøv lige se! Så du det der? Ja! Prøv lige se den. Den der bare fløj op til venstre. Er du klar? Bam! Ui. Så flyver den bare! Ej, hvor sindssygt. Hvad er det der? Det er det samme, men hvor er det inde i en boks, og hvor de... de kan kun ryge ud til siderne, jo. Ej, voksfarveblyerne, det er på dansk. Ja, det er det faktisk. What? Grineren, der står også DK her. Ja. Er det en dansker, der har den her? Hvis du ser med lige nu, så vil jeg gerne prøve din maskine. Hallo. Okay, lad os prøve se her. Det ryger ud til siderne, ikke? Det må det blive, eller det må det gøre. Oh my god! De skreg også bare ind i videoen. Okay, sygt nok, mand. Er vi klar til at lige springe igen? Boom! Chok. Det her, det er danskere! Ej, hvor sjov. Det er danskere, der gør det her. Hallo! Inviter mig næste gang. Ja. Jeg vil også se det. Jeg var også invited. Ja, helt ærligt. Nat vil også med. Nå. Okay, hvad sker der her? Så flyver det op igennem midten. Gør det ikke? Sker der mere? Ej, det der, det er bare kiks med plastik. Hvor lækkert. Men hvor... Ej, kiksen kommer der først. Der kommer den. Okay. Ej, det ser godt nok. Ej, det ser sjovt ud. Ej, oh my god, det elsker jeg sådan noget der. Det er seriøst danskere, der gør det her. Ja, det er så. Det er for tieren. Nå, fedt. Okay, Kulevox Pearl Clay. Ja. Hvor er vores invite? Ja, hvor er vores invite? Her lige nu. Er vi klar? What? Det er nice. Det er fedt. Den var mega cool. Der er rigtig gode farver på den der, vil jeg sige. Yeah! Hvad har vi der? Det er sæbe. Er det sæbe? Nå ja. Den kunne også være nice. Lad os prøve at se. Jeg tror, det flyver op i sådan nogle stråler igen. Stråler! Wow. Det går faktisk langsommere. Okay. Det er det samme. Wow. Det synes jeg altså var fedt. Mega nice, ja. Wow. Er det så satisfying, seriøst? Det er mega satisfying, sådan noget der. Okay, så har vi pølsernat. Så har vi simpelthen pølser. Cocktailpølser. Ja, det er ikke cocktailpølser. Det er sådan nogle glaspølser. Lad os prøve at se. Kommer der en stråle? Det gør. Ja, okay. Men igen, det er jo også bare kød og fedt. Så ja, man kan bare se fedtet der. Ej, der er faktisk meget fedt. Ja. Men det er jo grisekød, er det ikke det?
Og så springer den bare. Ja, så springer den bare. Det ligner faktisk også lidt hakket grisekød, man kan finde nede i superbrud. Eller i, det kan du bare gøre næste gang, David. Ja, så er det bare lige at tage nogle glaspølser og smide ud i en hydraulic press. Det er jo meget nemmere, end at købe hakket grisekød. Ja. Ej, en kaffemaskine! Nej. Okay, sygt nok. ja. Der er også glas og alt. Man skal passe på. Ja, der er det hele. Øj. Eller er det bare plastik også? Der er jo glaset i hvert fald, og... Okay, den bliver bare mast nedad. Det giver mening. Og så springer glasset bare der. Okay, den er også vild nok. Men Nat, det var hele videoen. Det var det. Kommer der noget? Kom nu. Nej, man så ikke det hele. Så må vi jo reagere på det næste gang. Så må vi simpelthen reagere på det næste gang. Det må vi simpelthen. I hvert fald, så vil vi sige tusind tak, fordi I har set med. Hvis I gerne vil have, at vi laver hydraulic press reaktioner igen, så smid et kæmpe like på den her video her. Og hvis I er nye på kanalen, så skynd jer for guds skyld ned og... Subscribe! Ja! Skynd jer at gøre det i hvert fald. Og så håber vi bare, at I har det super godt, til vi ses i den næste video. Ikke, Nat? Yes. Yes. Hej! Hej!